Hvad så der YouTube? Jeg vil gerne lige prøve at spytte et vers over Sorte for Cypher beat, som Illegal Joints har produceret. Fucking fedt beat. Ja, jeg prøver bare at komme i gang. Ja, hvis der er dårlig lyd, så kan jeg ikke gøre så meget ved det. Men ja, sådan er det. 2 sekunder. Illegal Joints. Ja. Ja. Okay. Nu er du fjern, selvom duften er der ligger tungt i atmosfæren. Jo, mine eneste tanker giver ingen mening længere. Fuck dine veninder, de var kun forhindringer. Jeg føler mig udnyttet for din fucking kæreste sov. Mit sind er blottet, jeg ved ikke hvad der foregår. Forladt i mørket, du havde ingen medlidenhed. Har aldrig før mødt en tøs, der var så selvfed. For hvad vi havde sammen, bygget på en illusion. Men hvis jeg virkelig var en ud af en million, hvorfor græd du så? Fortalte om din eks, stadig mærke kulden i værelse efter vores små sex. Et one night stand, fuck, det var din holdning til det. Kold og kynisk, jeg kunne ikke gøre noget ved det. Kan ikke holde det udstillet for vandets alarm. For mindet er der permanent som blækket i min arm. Ja. Bare giv feedback og støt op om det på Facebook. Vi ses.